Kan man tillade sig at være så arrogant og begynde at bebrejde vor Herre det ene og det andet? Du siger bare til, når det er. Ja. Søndag falder min far, vi ved ikke helt, hvad der er sket jo, men efter sigende falder han på badeværelset, fordi han er ved at balancere med et ben, som han har ondt i, og putte noget koldt vand på det, og får overbalance, og falder og slår hovedet. Og så om natten, så lige pludselig falder han ud af sengen, og har spasmer, og går i koma. Og det var ikke sådan, vi her forestiller os indgangen til vores tredje alder. Men hvem kan man bebrejde, at man falder? Er I lige gamle, Claudia? Dig, Bunke? Er I lige gamle? Så der er du 21, og mor var så være 26. Det var jeg jo. Ja. Behøver ikke at pensionere udgang. du er kuvøs, Guf. Ja. Når vi er i den romantiske hjørne, så plejer jeg at fortælle både, at hun er det bedste, det er sket mig i mit liv. Og det har effekt. Hun er små grader, bliver ked af det og glad. Når jeg går til gudstjeneste her på Lyse Marie hjemme hver torsdag, der var der en dag, hvor jeg havde brug for lidt anerkendelse fra præsten. Nu jeg har så meget tid, tror jeg, at det er mange tanker, det går igen. Ja. Og så var det en overgang, hvor det var en morgen, hvor jeg følte, at jeg havde været alt for arrogant. Det er nok en tilløb til at blive bitter på baggrund af min ulykke med hjerneblødning. Og så, når jeg så, hvordan Bodil havde det med sin Alzheimer's, ikke? Og så er det, hvorfor skulle vi fandme ramme sig det?
Det satte mig uretfærdigt. Det helt grundlæggende, der har i min far, det er en nysgerrighed. En nysgerrighed i forhold til viden og i forhold til alt. Planter, dyr, sprog, mennesker. En nysgerrighed og så en grundlæggende optimisme. I det øjeblik, han bryder sammen og indser, at resten af hans liv kommer han til at være på plejehjem, jamen så vil han lægge sig ned og dø. Det er jeg overbevist om. Og det tror jeg, han er så angst for, at det vil han simpelthen ikke. Han vil ikke give sig selv plads til at miste optimismen. Og så var jeg til gudstjeneste her på plejehjemmet. Og så, det er sådan en ung præstinde. Og hun kunne nok føle, at jeg havde sådan lidt dårlig samvittighed. Og så som undskyldte overfor hende, men overfor vor herre, ikke? Så sagde han, ved du hvad, Claudio? Slap af. Tror du ikke, at han kan tåle det? At du kan bebrejde det ene og det andet. Det var så meget beroligende sådan set. På den ene og den anden måde. Eller den ene og den anden forstand. Min søster bebrejdede sig selv i, at hun ikke havde været, hun havde været uopmærksom en minut eller to, og ikke opdagede, at det var vand på gulvet. Og derfor faldt jeg i hendes soveværelse, badeværelse. Og selvfølgelig er det arrogant ikke at bebrejde skæbnen, eller hvor herre eller hvem, at man falder og slår hovedet det. Man skal fandme selv passe på, hvor man træder. Det der betryggende for mit vedkommende, det er, når familien fortæller en, at du ser meget bedre ud, og dine stemmer bliver klarere, ikke? Og du er mere fokuseret og velargumenteret og veltalende, ikke? Og så har du fået nogle flere vitser.